Jeg synes, det er sjovt. Vi går ikke ind i Der var engang en flok venner. Rigtig gode venner. Ja, faktisk, så var de mere end venner. De arbejdede også sammen. Med teater og musik. Med sang og med dans. Det gjorde de i mange år. De rejste rundt i hele kongeriget. Og også uden for landets grænser. Ud i den hvide verden. Der, hvor der bor andre mennesker. Med andet musik og andre danse og andre sange. Og så byttede de musik og sange og danse med dem, de mødte. Indimellem kom der børn. Og efterhånden, ja, så kunne det være svært at se, hvornår de arbejdede, og hvornår de bare var venner. Med tiden, så flød det ud i et. Så en dag døde den ene. Pludselig var hun væk. Det var jo slet ikke meningen. Alle græd. Og sørgetoget, det var så langt, at det nåede fra den ene ende til den anden. Der lå blomster langs vejkanten. Hestene var hvide, og kuskene kulsorte som ravne. Der var bog og musik og dans. Ja, sådan var det. Tiden gik, og døden kom nærmere til dem alle. Når klokken slår 12, danser døden på den frosne kirkegård. Klik, klak, klik, klak. Fra grav til grav. Hun ved, at hver grav rummer 2 historier.
Historien om den døde og historien om de levende. Her skal vi se 3 venner, som i livet svor, at de ville dø sammen. Jeg vil bare ikke være den sidste. Altså, jeg vil ikke være den, der skal danse og synge til alle jer andres begravelser. Til sidst, helt alene. Jamen, du danser så smukt. Ja, jeg elsker at se dig danse. Ja, dans for os. Nu? Ja. Ej, det går jo ikke. I skal være med. Kan vi ikke danse sammen? Kan vi?
Jeg vil altså ikke være det sidste. Det vil jeg da heller ikke. Det vil jeg heller ikke. Nej. Så må vi dø sammen. Og de svor, at de ville dø sammen. Klokken den slår 12, skyggerne står skarpt, døden danser med, tapper med sin hæl, sikki, sikki, sik, døden spiller op på sin violin. Den lune vind i lindens drøm, sukker stønner, stanser op, skeletternes hvide knogler skinner, løber. Le coq a chanté. La belle nuit pour les pauvres mondes. Et vive la mort et l'égalité. Pistoler. Gift. Drukning. Hængning. Klippekant. Gift. Legemorder. En bombe. Ildspåsættelse. Gift. Svær.
Stærk strøm. Det var jo lige det her, jeg talte om. Altså lige det her. Typisk. Så ligger de der og er døde alle sammen. Jeg er bare helt alene tilbage med 100 års ensomhed. Til sidst er der ikke nogen, der kender mig mere. Jeg er nødt til at gå rundt med mit sygesikringskort i lommen, bare for at huske, hvad jeg selv hedder. Altså, hvad nytter det så? At jeg spiser nødder og avocadofrit og går i sauna og tager isbade og laver yoga og går i seng kl. 10 hver aften med tape på munden, og jeg så går hen og dør alligevel. Men det var jo ikke for alvor. Det var bare for sjov. For sjov? Se. Det var for sjov. Ikke, Therese? Sjov. Det var bare for sjov. Ja, skide sjov. Ja. Ja. Yes. Nå, har I besluttet, hvordan I gerne vil dø? Ja, vi er enige. Vi tager gift. Gift? Så gerne. Meget populært valg. Hvordan skal vi se ud, når vi bliver fundet? Vi skal være smukke. Vi skal have sådan noget. Jeg forestiller mig, at vi ligger på sådan nogle chaiselonger. Ja. Med udslået hår. Ja. Sådan nogle store kjoler med blonder og flæser. Ja. Sådan. Ja. Og med dyb udskæring. Og bare arme. Ja, og rød læbestift. Ja. Og huden, den er sådan hvid, porcelænsagtig, bleg, forførende. Jeg tror, det skal være noget langærmet. Må jeg ikke få den der røde kjole på? Nå, jeg har sådan nogle flotte. Kom.
Nej. Stop. Hvad er der? Jeg kan ikke lade være med at tænke på de andre. De andre? Ja. Dem, der finder os, når vi ligger der. Mine børn og søster og venner og... Det er ikke særlig sjovt. Ej, sjovt er det jo ikke. Men altså, de skal jo finde os før eller siden. Ja. Græder du? Nej. Jeg savner dem. Savner du? Ja. Men du er jo ikke død endnu. Nej. Men det er som om, at jeg er dem, der står og kigger på mig. Som jeg sad og så på min bror, da han døde. Han var frygtelig syg, og han kastede blodet op, og så mistede han bevidstheden. Og jeg talte til ham, og sagde, at han ikke skulle være bange. Og bad bare for, at det, der var det bedste, det var det, der skulle ske. Jeg kunne ingenting gøre. Jeg var helt alene. Og så pludselig var det, som om han forsvandt ud af kroppen. Gled væk. Og også fra mig. Og så var jeg helt alene. Aldrig har jeg følt mig så alene og så ensom før. Det var så ultimativt. Jeg savner ham. Helt umuligt. Umuligt. Det er umuligt. Måske vi kunne udskyde det lidt. Ja, er der ikke noget, I tænker, det her mangler jeg få gjort, inden jeg skal dø? Jeg vil bare gerne have noget fred. Fred i verden. Nej, altså fred inde i hovedet. Der er hele tiden alle mulige stemmer, der vil alt muligt forskelligt. Jeg vil blive tosk. Hvad med dig? Jeg ved ikke rigtigt. En tatovering? Nej. Nej. Jeg vil rejse til Mexico. Ja. Okay. Og hvad så skal du? Jeg skal på fisketur. Ja. Men først, så skal jeg have noget sex. Skal vi? Du ser godt ud. Lige måde. Hej. Skål. Altså, I har jo ikke drukket det. Nå, nej. Vi har valgt at udskyde det lidt. Nå, ja, det kunne da have været rart at vide. Undskyld. Vi vil gerne bede om en ny dato. Det er simpelthen nok. Det var nok svært. Godt forstå. Godt. Hvad siger vi så? 9. juli.
taget. Men hvad siger I til hende i uge 30? Jamen nej, uge 30 går slet ikke. Vi har jo sommercamp. Jeg skal bare være der, for vi skal lave nogle små fingerdukker. Okay. Jamen, 1. april. Det er da godt. Ja. Ej, det synes jeg ikke. Det er jo lige midt i foråret. Ej, jeg synes, det er upassende. Nej, det er der, hvor anemonerne kommer op. Ja, netop. Det er også der, Ella og Sisse skal giftes. Nå ja, det er Hvad siger I til? 2. juni. Nej. 20. august. Nej. 12. september. Nej. Men så har jeg snart kun 30. oktober. Så tager vi den. Vi tager den. Rigtig godt. Og vi holder fast i gift. Nej, det har vi lavet om. Vi tager klipkanten. Ja, vi springer ud fra Møns klip. Undskyld. Wow. 30. oktober. Ikke gift. 3 gange klippeudspring. Møns Klint. Jeg er vist ledig, det ved man ikke. Husk at ringe til bedemand. Husk at ringe til bedemand. Bedekvinden. Personen. Ja, husk at ringe til bedepersonen. Nej. Noget der, altså. Du kunne jo godt ligesom have sagt din mening i hvert fald. Altså, så sad Patricia bare der, og så svinede de hende bare til, og du ved jo, hvor meget hun har arbejdet på det projekt der, altså. Du kunne godt have trådt lidt mere i karakter der. Ej, og det med fødselsdag. Altså, hvordan kunne du glemme det? Du ved, det er 9. juni, Nina har fødselsdag. Altså, jeg har været til fest så mange gange der. Ej, og den der familiefrokost på søndag. Altså, hvorfor har du sagt ja til det? Du hader jo Olavs vittigheder og hele det der, men altså... Stemmer. Der er hele tiden stemmer ind i hovedet, der synes, at jeg skal noget mere. Altså gøre noget mere, være noget mere, gøre mere, gøre bedre, udvide, udfolde, bedre, fordybe, stræbe, skabe, sublimere, perfektionere, projektere. Gør. Der er garanteret mere, du kan gøre. Hvorfor gør du ikke det? Du har jo potentialet til det. Måske skulle du også bare lære at slappe af indimellem. Altså, så du kunne blive noget fred inde i hjernen. Ja. Og så du kunne komme lidt mere til stede, altså. Men, altså, og så lære at slappe af på en ordentlig måde, altså på en lidt dybere måde, altså. Så virkelig lære at slappe af. Ikke bare ligge på sofaen og til Netflix, men altså... Så måske finde noget stille musik, eller lære vejrtrækningsøvelser, eller lære sådan noget dybdeafspænding, så du virkelig kunne lære at slappe af. Ja. Så vil du også være lidt mere til stede i hverdagen, altså. Fordi du kunne godt være lidt mere til stede på arbejdet, altså. Eller måske til stede på en sådan lidt mere hjertelig måde, altså. Gøre noget for kollegaskabet, altså bage en kage, eller invitere folk hjem, eller... Ej, du kan også gøre noget praktisk, altså du kan ordne potteplanterne, eller pynte op til jul, eller... Ej, dit tøj, altså. Du kunne godt gøre lidt mere ud af dit tøj. Det er længe siden, du har gjort noget ud af din garderobe. Altså, måske skulle du bare sælge det hele, og så købe noget nyt, eller... Nej, du kunne invitere Camilla hjem. Hun er så god til det der med farver. Altså, så kunne I gennemgå alle garderobeskabene, og så lægge det i farvekoder, og lave sådan nogle sag, og så ville du altid vide, hvad du skulle have på. Og når du så havde fået, når jeg havde fået ryddet op i de der garderobeskabe, jamen, så kunne I også måske lige få ordnet stuen, altså flytte
lidt rundt på nogle møbler, og få de der chatol over i hjørnet, og de der puder hen i sofaen, og måske de der tapeter op på væggen. Og når du så havde fået ordnet stuen, så ville du have tid til at sidde nede på engen og bare se åen, der strømmer stille forbi. Ja. Ja, og måske kunne du også sidde ude en hel nat, altså sådan noget udesædning, eller måske kunne du lave noget om de vilde planter, eller du kunne lave en sansehave dernede, eller måske skulle du bare stå helt vildt tidligt op, og så lave tai chi eller qigong nede på engen, ja. Eller, ja, i det hele taget det der med kroppen, altså det er længe siden du ligesom har lavet noget ved den krop, altså. Måske skulle du gå lidt mere til yoga, eller pilates, eller crossfit, eller bare sådan noget styrketræning, eller... Nej! Du kunne begynde at løbe igen. Ja, det var du egentlig ret glad for som ung. Altså, måske skulle du få sådan en løbecoach. Ja, og så kunne du begynde at træne op, altså sådan noget intervalltræning. Og så kunne du træne op til halvmarathon. Og så kunne du også være med i den der Royal Run sammen med kongen. Nej, altså hvad var lige det? Der var faktisk et øjeblik, hvor der var helt stille inde i hjernen. Altså, jeg kom lige her, og så... Der var faktisk nogle sekunder, hvor det var bare helt stille. Altså, der var ligesom fred inde i hjernen, altså. Måske var det der med kroppen, altså. Det der med, at jeg var i bevægelse og snakker om kroppen, og kroppen, den er også utrolig vigtig. Kroppen er jo sjælens tempel. Og, altså, ja. Og når man har sagt krop, så må man også sige kost. Ja, du kunne godt gøre noget mere ud af kosten, altså. Måske skulle du holde op med at spise alt det der krigskonfekter og chokolader. Så kunne du sætte dig ind i sådan noget anti-inflammatorisk kost, eller 16 timers faste, eller low carb, eller... Nej, du kunne også bare sætte dig ind i noget mere med råvarerne, altså det der med, hvad for nogle vitaminer, mineraler, og bare det der med at stå med dem, og sanse dem, og koge, og presse snit, og mærke jorden på dem, og... Ja! Du kunne dyrke det hele selv, altså du kunne lægge hele haven op, så kunne du blive nyttehave, ja. Og så kunne du på sigt blive selvforsynende hele året. Og når du så var blevet selvforsynende, så kunne du holde kurser for andre. Dyrk alt, hvad du behøver på 9 kvadratmeter. Jamen, det er også meget godt med de der stemmer, altså. Det giver også noget energi og noget drive og nogle idéer og noget power, noget potentiale. Potentialer, analer, min bare, kald det hvad fanden I vil, men altså, jeg er godt nok også meget på arbejde inde i hele tiden, altså. Og hvornår bliver der ligesom tid til det vigtigste? Altså, hvornår bliver der tid til det der med relationerne? Altså, det er jo det, alle mennesker siger, når de ligger der på dødslejet. De er så kede af, at de ikke har haft tid med de nære relationer. Altså, du kunne jo godt gøre noget mere med dine nevøer eller dine æser, eller du kunne ringe til din mor lidt ofte, og hun sidder der helt alene. Og hvad med din moster? Hun har jo ikke rigtig andet familie, altså. Og hvad med Tove? Hun bor jo lige i nærheden. Hun er jo ikke nogen, der kan hjælpe hende. Nej, og den kunstneriske over, altså den der over, der flyder i din familie, altså. Måske skulle du gå i gang med at male, eller tegne, eller lave collager igen. Nej, få skrevet den der novelle færdig om tomheden. Eller den der roman, du så startede på, som skal måske ende med at blive en krimi, eller hvad med den der forestilling om de oversete kvinder? Ja, eller du kunne også bare sætte tid af til at få læst klassikerne. Ja, Krig og Fred, eller Jungs Røde Bog, eller Dantes guddommelige komedie. Altså, det har vi jo altid drømt om at have tid til, eller... Nej, du kan også begynde at læse igen. Altså, måske skulle du bare gå på universitetet igen. Altså, du kunne læse filosofi, eller teologi, eller... Nej, måske skulle du læse biologi, for du altid gerne ville noget med dyrene, altså. Helt fra du var helt lille, altså. Du kan også lære sådan noget horsemanship, så du kan tale med dyrene, eller telepati til dyrene. Nej! Du kunne blive hundeklipper. Ja. Nej, det er jo en glimrende idé, altså. Så kunne du arbejde hjemmefra, så kunne folk bare komme hjem til dig, så kunne du bare lige have en plastikdue hen over bordet der på køkkenet, og så kunne folk komme med deres hunder. Vupti, lille hunde op på bordet, og klip. Ja. Så kunne det også være, at du kunne lave yoga til hunde, eller massage til hunde, eller... Ja, i det hele taget... Nej, måske skulle du bare sætte dig ind i sådan noget med muskler og nervesystemet igen, altså. Måske endelig få lært noget om den der vagusnerve. Ja! Vagusnerve! Ej, det er jo glimrende, altså. Den er utrolig vigtig, altså, fordi den forsyner jo nærmest alle organer i hele kroppen, og så har den jo virkelig forbindelse til det parasympatiske nervesystem, så den vil jo virkelig give noget ro ned i kroppen. Måske sådan noget fred, helt op i hjertet, ja. Fred.
Når jeg dør, så vil jeg være meksikaner. Jeg ved jo ikke, om det overhovedet er nogen mulighed, men det kan vel ikke skade at forberede sig lidt på situationen. I Mexico ved de, hvordan man skal gøre med de afdøde, og de ved helt sikkert også, hvordan man skal gebære sig, når man selv er afdød. I Mexico, der lader de døren stå åben en gang om året. På Dia de Muertos, de dødes dag, lader de døren stå åben. De laver den afdødes yndlingsmad. De spiller hendes yndlingsmusik. Og på alteret foran hendes billede, så sætter de et lille glas med tequila. Og fra hovedvejen op til døren, der tegner de en rute af de fineste kronblade fra orange morgenfruer. Så kan den døde bedre finde vej. De kan godt være lidt forvirrede, de afdøde. Men ja, det her ligner de vel blot os andre. Ja. Når jeg dør, så vil jeg med at være meksikaner. Jeg vil følge den orange rute, og jeg vil gå lige op til hoveddøren og direkte hen til min egen stol. Og der vil min familie have lavet min yndlingsmad. Vin og ost og fransk baguette. Ja, fransk, det skal det være. Så vil jeg nippe lidt til maden, fordi som afdød har man jo ikke brug for det store kalorieindtag. Men altså af ren høflighed, så smager jeg på maden, og så siger jeg, dejlig drue, god årgang, og sådan. Så vil de spørge, hvordan har du det? Og jeg vil sige, at jeg har det godt. Jeg er lettet. Jeg har sluppet af med tandlægeregninger og nabostrid og computerproblemer og hofteoperationer i hele dybden der. Ja. Så nu vil jeg så overbringe hilsner på deres afdøde venner og familie, og jeg vil fortælle dem, at de har det godt. Og jeg vil spørge ind til de levende. Jeg vil spørge, hvordan de har det. De vil sikkert sige, at de savner mig. Og så siger jeg, at jeg også savner dem. Nu undrer de sig over, at jeg har fået flætning og fjer og kjortel. Er du blevet en engel, spørger de. Nej, jeg er blevet meksikaner. Så griner de højt, og så siger de, du har sgu også altid været helt dit eget show. Jamen, jeg er meksikaner. I er også meksikanere. Det synes de så ikke er så sjovt. Jamen, I har jo lavet døren stå åben. I har lavet min yndlingsmad, og I spiller min yndlingsmusik. I er meksikanere. Nu bliver der nok en pause. Men inden den bliver alt for pinlig, så vil jeg rejse mig op. Og så vil jeg sige, ja, jeg skal også videre. Jeg ved jo godt, at det er utrygt
For de levende, hvis de døde, bliver hængende alt for længe. Det minder dem jo om, at de selv skal dø. Jeg vil gå ud af hoveddøren, ud blandt de andre afdøde og forsvinde i mængden. Men næste år, så vil jeg komme tilbage, og så vil de have ladet døren stå åben. For inderst inde, så er vi jo alle mexikanere. Jeg tror, at alle mennesker, der nogensinde har eksisteret, stadig er en del af verden. De dukker op i en tanke, et sandkorn, en bølge, et måltid, en omfavnelse, en trøst, lige når der er brug for dem, lige der til den rette tid. Og når de ikke dukker op, så svæver de sammen et sted med uendelig plads, som befinder sig lige her omkring os, men hvis rummål og tidsregning er en anden end vores. De har variabel form. De kan gøre sig delvis synlige for hinanden, og de kan interagere med hinanden, og de kan følge med i alt, hvad der sker i de levendes verden. Men de kan ikke blande sig. I den her anden verden. Jeg tror, jeg møder min far, når jeg dør. Så kan vi ligge sammen og snakke om alle de fisk, vi har fanget. Og jeg kan endelig få fortalt ham, at herrelandsholdet i håndbold vandt verdensmesterskabet 4 gange i træk som de første i hele verden. Men måske ved han det allerede. Og så kan vi ligge som 2 fnug ved siden af hinanden og vugge blidt i luften, uden at sige noget. Og jeg kigger på ham, når han ikke ser det, og bliver fyldt op af kærlighed. Ej, det er da den største fisk, jeg nogensinde ikke har fanget. Så du det, far? Far?
Hej. Er I klar? Ja. Har du af? Nej. I må slet ikke sidde der. Altså, hvad laver I? Jamen, det er jo os, der skal spille til begravelsen. Begravelsen? Jamen, de er jo slet ikke døde endnu. Ikke døde. Alle folk er jo kommet. Ja, skal vi ikke spille for dem? Jo, gør vi. I skal være ude inden klokken 16, for der har jeg babysalmesang. Spil til klokken 16. Som om hyren skulle række sig langt.
De dødes rige. Hvordan kan jeg hjælpe? Det ved jeg ikke. Det er første gang. Hvad er det? Jeg er død. Ja. Nu hedder det jo ligesom de dødes rige her. Det er ligesom hele konceptet. Ja. Hvad identificerer du dig som? Kvinde. Nej, altså trosretning. Nå. Hvilken trosretning er det? Altså er du hindu? Nej. Muslim? Nej. Animist? Nej. Katolik? Nej. Ateist? Nej. Nej, jeg er nok sådan en helt almindelig kulturkristen. Nå, kulturkristen, jamen det er også fint. Ja, der er check-in herovre ved luge 102. Ja, der går der lang kø lige nu, men ved du hvad, der er kaffemaskiner og ugeblade, så man kan, ja undskyld udtrykket, slå tiden ihjel. Værsgo. Ja, Hvad med den der tunnel, man skal igennem? altså den der tunnel med himmelsk lys for enden, og hvor man møder sine kære. Ja. Har du en reservation? Nej. Det vidste jeg da ikke. Jeg troede, det var standard. Ja, men ved du hvad, der er bare så mange, der gerne vil igennem den tunnel. Vi har været nødt til at begrænse trafikken. Det er ordre oppefra. Oppefra. Ja, oppefra. Jeg vil gerne tale med dine overordnede. Okay. Peter? Vil du lige komme ned? Der er en borger her. Vær hilset. Hvordan har vi det her til aften? Vi har et spørgsmål. Ja, vi har et spørgsmål. Ja, et spørgsmål, jamen sig frem, min ven. Hvor er de andre? De andre. Jesus, Maria, Paulus. Nej, mine venner. Dem, jeg døde sammen med. Venner. Ja, jeg vil gerne finde dem. Er hun klar over, hvor mange der dør i timen? Nej. Eller i minuttet? Nej. Altså, der dør jo mere end 100 hver eneste minut. Og det bliver jo 62.392 i timen, hvilket igen giver 1.537.63 i døgnet. Ja, tak, Linda. Jeg tror, borgeren har forstået. Ja, I har vel nogle journaler eller nogle kirkebøger? Ej, vi er jo lidt underbemandet. Der kan sagtens smutte nogen under radaren her. Er hun nu også sikker på, at de er rigtig døde? Ja, det er mine venner. Vi havde aftalt det. Vi stod på en klippekant, og så hoppede vi ud sammen. Kollektiv udfrielse. Ja, det er jo altså ikke noget, vi sådan anbefaler herfra. Men jeg er jo død. I tror da vel ikke? Vi tror ikke noget som helst. Ej, det lader vi de levende om. Hvad nu, hvis de ikke er hoppet? Ja, livet, det er jo stærkt tobak. Så er jeg død alene. Jeg er blevet svigtet. Jeg går tilbage. Det kan du ikke. Jeg har jo skrevet dig ind. Ja, bare lad hende gå. De kommer jo altid tilbage før eller senere. Hvad så nu? Ja, nu er det blevet tid til min... Du ved nok, ja. Ej, Det er jo noget råd. Altså, nu har jeg skrevet hende ind. Ej, hun kan jo ikke bare stå der. Altså, ej, jeg synes, det er noget råd. Måske skulle jeg bare... Jeg sletter hende. Det gør jeg. Sådan. Ja, godt. hallo? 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 Hallo?
Hvor var I? Jeg var helt alene. Ja, Vi var jo... Ja, vi var jo også... Vi var jo ikke... Det var da virkelig mærkeligt. Hvorfor så vi ikke hinanden? Måske kom vi hver sit sted hen. Ja, altså, jeg flød afsted i en flod af musik. Det var sådan... Ja, det var helt vidunderligt. Var du alene? Både og. Men så var det som om, jeg hørte et kald. Da jeg sprang, så blev jeg hævet højt op. Så svævede jeg over det hele. Jeg kunne se alt på en gang, selvom det var helt småt. Og så var det som om, der var nogen, der kaldte. Jeg kom op til Sankt Peter. Ja. Han havde den skønneste sekretær. Ja. Hun havde sådan en sky på hovedet. Jeg får en tanke. Jeg tænker... Hvad nu, hvis vi ikke var hoppet? Ja. Det gjorde vi jo. Vi hoppede jo ud, for at jeg ikke skulle blive den sidste. Ja, men det kan man aldrig vide. Du kan ikke vide det. Du vil ikke vide det. Vi kan ikke vide det, hvem der bliver den sidste. Hør. Hvad nu, hvis vi bestemmer os om? Kan vi det? Jamen, altså, det er os, der har bestemt det. Men vi har jo sværget. Jamen, så kan vi bestemme det om. Vi kan afsværge. Ja, det hedder det. Afsværge. Kom, ja. Okay. Wow. Det føles nu meget godt, hva'? Hvad så nu? Vi skal da fejre det. Ja, for kalenderen er top, og humøret, det er på vej op. Ja! Ej, så må vi jo... Skal vi så ikke gøre noget sammen? Jo, det skal vi. Vi tager til Paris. Det er da det, vi gør. Ja, Paris. Paris sera toujours Paris. Oui! Llámenos a la
regi af Marie. Den er kiosk. Ej, her har vi jo været før. Det var det, jeg købte den der. Ja, men det var fordi, jeg sagde, at vi skulle til venstre. Nå, okay. Jeg har bare så ondt i fødderne, og nu svært i de små gader. Næste gang tager vi de der citybikes. Nå ja. Det kan vi tælle. En købmand i Bagdad sender sin tjener hen på markedet for at købe proviant. Kort efter vender tjeneren tilbage, ligbleg og skælvende. Han fortæller købmanden, at han henne på markedet var stødt ind i en kvinde, som han genkendte som døden. Og døden havde set ham og gestikuleret på en truende måde. Så nu låner tjeneren købmandens hurtigste hest, og han flygter i stor fart til Samara, en lille by 130 km borte, hvor han er overbevist om, at døden ikke kan finde ham. Købmanden tager nu selv hen på markedet og finder døden og spørger hende, hvorfor hun havde gestikuleret truende imod hans tjener. Døden svarer, det var ikke en truende gestus. Jeg fik mig bare en overraskelse. Jeg havde slet ikke ventet at se din tjener på markedet i Bagdad. For jeg har nemlig en aftale med ham i aften i Samara.
I er kommet og har været med til at få forestillingen her til at leve i dag. Det er en kæmpe glæde at spille den, så det er også dejligt at høre, at den har givet genklang. Så tusind tak for i aften, og særligt tak til vores instruktør Jens Kløft, som sidder deroppe.